Det var helt fantastisk. Altså, man løber og varmer op og venter ligesom på, at træneren kalder en over. I hvert fald håber på det. Det er ikke sikkert, at det er en forventning. Men, og da, han så, da Claus så kom over, eller var det Hof, der kom adrenalinen lidt ind i kroppen, og man begyndte lige pludselig at gøre sig fuldstændig klar på, at man skulle ind. Og det var selvfølgelig en super følelse at tage trøjen på og løbe ind og få sine første minutter i benene som brommespiller. Jeg synes, det gik rigtig fint. Jeg synes, jeg var rolig på bolden. Og fik bidraget med noget af det, som jeg står for som spiller. Det var selvfølgelig et lidt nemmere kamp at komme ind i, når man er foran med to mål, end hvis nu den havde været uafgjort, eller man havde været foran med en enkelt pind. Det er klart, men jeg synes stadig, at det var vigtigt, at vi kunne holde fast i bolden, og ikke lavede for mange alibi-afleveringer. Og det synes jeg lykkedes, så det var utroligt dejligt. Jeg skal stadig bare give den fuld gas til træning og spille min chance hele tiden. Det er ikke sådan, at jeg forventer, at jeg skal ind og spille fast nu eller noget i den stil. Det var selvfølgelig utroligt dejligt at få den første kamp serveret, men det ændrer ikke situationen særlig meget. Det er på den lange bane primært, men selvfølgelig også på den korte bane. Når man kan bidrage med noget allerede nu, så er det jo også til dels på den korte bane. Så det er klart, at jeg håber på at få så mange minutter i benene som muligt, og forhåbentlig kan han igen på lørdag.